Hej og velkommen til webinar om vores nye læreplads-app, som er udviklet af de 3 faglige udvalg for gastronomuddannelsen, tjeneruddannelsen og receptionistuddannelsen for midler, som vi har fået fra AUB, og som forhåbentlig kommer alle vores elever ude i det ganske land til glæde og gavn. Vi har glædet os rigtig, rigtig meget til i dag. Det har været en lang proces at komme hertil, og nu er vi endelig i luften. Og som I har fået mails ud om, så kan I nu downloade appen Min Læreplads fra diverse steder, hvor man kan hente den slags. Ja, vi har et lille show her, som vi vil vise jer lidt om lidt. Og inden da, så vil jeg bare lige sige til jer, at intentionen med, at vi har fået udviklet appen, det er, at der skal blive et betydeligt bedre flow i de praktikerklæringer, som nu hedder oplæringserklæringer, som man jo altid har skulle udfylde på uddannelserne for at skabe sammenhæng mellem det, der foregår i virksomhederne og det, der foregår på skolen. Men vi har ladet os at fortælle, at det går ikke helt så nemt med at få de her erklæringer frem og tilbage. Vi har også fået at vide rigtig mange steder fra, at hverken elever eller virksomheder i virkeligheden kender oplæringsmålene, og det er jo ikke så heldigt, fordi så er det jo unægteligt noget svært at uddanne folk i noget, hvis ingen rigtig ved, hvad det er, man skal uddanne dem i. Så derfor så har vi fået lavet den her app, som forhåbentlig skal lette det arbejde og gøre det nemmere ude i dagligdagen og få fokus på alle de oplæringsmål, som man skal opnå. Derudover så er det jo også sådan, at den sidste afsluttende erklæring, der skal udfyldes, den danner grundlag for, at vi i uddannelsessekretariatet kan udstede et svendebrev til eleverne. Og har man ikke den, så kan man faktisk ikke få noget svendebrev. Så det er noget, vi i dag rykker en del for, både til skoler og til virksomheder. Så det håber vi også bliver en lidt lettere proces, når man kan sende den direkte inden fra denne her nye, fine app, som vi håber, I vil tage rigtig godt imod og bruge alle vegne. Jeg har logget Niels til at hjælpe mig lidt med det her slideshow, sådan så vi kan hjælpes ad med at huske alt det, som vi gerne vil fortælle jer. Og hvis det er, at vi ikke får fortalt jer alt, hvad I gerne vil vide, så kan man også stille spørgsmål i chatten, og det kan I bare gøre løbende. Og så tager vi dem til allersidst i vores lille udsendelse her. Så bare fyr af undervejs, når der er noget, I kommer i tanke om, I godt vil vide noget mere om. Ja, og vi har forberedt en række slides, og jeg tror faktisk, at vi skifter til den næste allerede. Det gør vi. Og den første, det er, vi håber, at nogen allerede kan genkende den, det er den flyer, vi har fået lavet, som eleverne gerne enten skulle få uddelt i undervisning, eller den skal hænge rundt omkring på skolen, og i disse bæredygtighedstider kan man også bare nøjes med at sende den på en fil. På næste side, nu kan vi ikke se, på bagsiden af den, ja. Vi får den se lige om lidt. På bagsiden af den er der en QR-kode, der åbner vores lille film, som vi også får at se senere. Og den gælder jo for alle 3 uddannelser, både gastronom, tjener og receptionist. Ja. Når man har downloadet appen og åbner den, så bliver man mødt af sådan en onboarding site her. Og første gang man gør det, skal man jo ligesom oprette sig. Så vælger man nede under den grønne blok her, opret konto. Og så skal man udfylde nogle oplysninger, og så trykke opret konto igen. Og så kommer der sådan en fin frem, at nu er man der. Og hvis man går på en skole, ikke Niels? Jo. Så bliver man mødt, hvis man går på en skole, Hvis man går på en skole, som er med på den måde, at man har integration med det studieadministrative system og denne her app, så bliver man mødt med sådan en valideringsfidus her, som man så skal udfylde, og så kobler den på MitID, og det den gør, det er, at den validerer, at man er den, man er, eller den, man siger, man er, sådan så det er de rigtige oplysninger, der kommer ind i appen. Men man skal kun gøre det første gang. Det er altså ikke noget, man skal gøre hver gang, man skal på appen. Det er kun den første gang. Og det er så faktisk det, der står her, det vi nu har sagt. Ja. Og så når vi hen til forsiden. Ja.
Det her, det er så forsiden på selve appen, og der kan man vælge 2 ting, enten at trykke på profil eller på oplæringserklæringer. Og så er der en lille huskeliste, og det er altså, hvis man har glemt et eller andet, så vil det stå hernede. Blandt andet, hvis der ikke er tilknyttet en oplæringsansvarlig, eller hvis man ikke har fået hentet den oplæringserklæring, der tilhører den periode, man er i oplæring på, så vil den også gøre opmærksom på det. Yes. Inde på ens profil, der kan man uploade et billede af sig selv, så man kan huske, hvordan man ser ud. Det er jo også meget praktisk at kunne det. Og så taster man sin mailadresse, og man skal bare lige være opmærksom på, at den mailadresse, man taster der, den kan man ikke lave om igen, når først den hører til profilen, om man så må sige. Ja, så fylder man ind med det, der nu skal stå her. Ja, man kan tilpasse alt muligt, bare ikke sin mailadresse. Og her tilføjer man så mailadressen på ens oplæringsansvarlige i den øverste rubrik, og i den nederste tilføjer man så skolekontakt. Default ligger alle mailadresserne, men det er altså nogle meget generelle overordnede mailadresser på skolerne. Her der skal man skrive den mailadresse på den kontaktlærer eller praktikpladskonsulent, som skal modtage de her praktikerklæringer. Nå, jeg er bare ude på det. Undskyld. Og så skal man huske, allernede skal I se, der står gem ændringer, og hvis man glemmer det, så sker der altså ikke noget. Så gemmer den ikke. Nej, så gemmer den ikke noget. Ja, men det er super vigtigt, at man får tilføjet sin oplæringsansvarlige ud i virksomheden, og den der med skolekontakten, hvis man ikke får det gjort, ja, så går den til den generelle mail, som er skolens infomail, eller hvad I nu har derude. Og hvis I ønsker jer, at det skal være noget andet end den, så må I meget gerne sende det til os, til Niels for eksempel. God idé. Men det må ikke være til en person, fordi der er jo en risiko ved personer, og man kan risikere, at de ikke er der, eller de holder op og finder et andet job, eller noget af den stil. Så det skal være til en postkasse, som flere kan gå til. Om I vælger at oprette en postkasse, der er til oplæringserklæringer, eller hvordan I vælger at gøre det, det er helt op til jer. Men hvis I ikke gør noget, så kommer den til skolens hovedpostkasse. Ja. Og skolekontakten hernede, det kunne for eksempel være en kontaktlærer, som man kunne sætte på, så går den også, så går den både til en generel postkasse og til en kontaktlærer, som man det samme kan se sine elevers oplæringserklæring. Smart. Ikke? Jo, ja, det er genialt. Ja, det er så smart. Det kan også være til den hovedlærer, der skal have eleven på næste skoleperiode. Så undgår man jo en masse unødvendige postgange, og så går det direkte til den lærer. Yep. Så er der en fotolog. Og det er sådan et smart sted, hvor man kan tage og gemme billeder af ting, man har lavet. For eksempel, når man bruger noget af det, man har lært i skolen ude i virksomheden, så kan man tage et billede af det. Eller omvendt, og når man en dag skal til svendeprøve, så kan man repetere ved at kigge på alle de billeder af alt den dejlige mad, man har lavet, hvis det er det, eller alle de fine borde, man har dækket, hvis det er det, eller hvad der nu er for nogle særlige ting i ens uddannelse, uanset hvilken af de 3 af dem det er, som man så har lagt ind her til reminder på, hvordan man gør et eller andet, for eksempel. Yes. Vi kører videre til billede 9. Ja. Det viser, at her er en oplæringserklæring. Ja. Det er sådan ved det første, man får. Det første skærmbillede, når man starter, hvis det er sådan her ud, når man kommer ud i oplæring. Så kan man trykke på et-tallet, og så kommer de her oplæringsmål til syne. Og der er en lang række. Og de skal jo så i løbet af alle oplæringsperioderne vurderes af den oplæringsansvarlige. Her kan vi se, at der i den øverste er tastet et 1-tal, og det er fordi, at den oplæringsansvarlige allerede har været inde og vurdere oplæringsmål 1. I de følgende kan vi se, at der står ikke vurderet, og der skal den oplæringsansvarlige så trykke på ikke vurderet, og så åbner der sig et vurderingsskema, hvor den oplæringsansvarlige får mulighed for at bedømme fra 1 til 4. Det er ikke noget, eleven kan gøre, selvfølgelig. Det er jo noget, den oplæringsansvarlige gør. Ja, eleven kan se det. Ja. Men det er jo meningen, det er jo intentionen i reglerne om det her, at det er noget, elev og oplæringsansvarlig taler med hinanden om. Altså man ligesom selv forstår, hvorfor der står 1, 2, 3 eller 4, eller hvad vi gør, hvis der står, at det kan man ikke vurdere, fordi det er ikke noget, man har arbejdet med endnu. Fordi pointen er jo også, at man på den måde ligesom kan
hjælpe hinanden, elev- og oplæringsansvarlig, med at man kommer rundt om alle mål, at der ikke er noget, der bliver glemt. Ja. Ikke? Og vi skylder måske lige at sige, at vi er i gang med at få lavet en animationsfilm til de oplæringsansvarlige, der forklarer, hvad de skal gøre, når de bruger appen. Og der bliver det forklaret med det her vurderingsskema, hvordan de vurderer fra 1 til 4 og gemmer og sender i den sidste ende. Men det er altså ikke noget, vi viser i dag. Ja, vi viser en lille smule. En lille smule. Skal vi ikke løfte sløret for nej, det? det er også det. Ja. Men i hvert fald, så er der så alt i alt alle de her skærmbilleder, som man kan, altså når man bladrer nedad, om man så må sige, eller opad, hvad man nu skal kalde det, når det foregår på en telefon, så får man alt det her at se. Yes. Og der henter den jo så også firmanavn og CVR-nummer automatisk, hvis man er integreret med systemet. Ikke? Og hvis man ikke er, så skal eleven selv taste det ind. Yes. Og stadigvæk huske at trykke genændringer, for ellers så skal man gøre det en gang til. Ja, gode ting kan ikke gøres for tit. Ja. Når man så kigger på oplæringsmålene, så på en lang række af dem, så vil der være, så kan man se dem, og så vil der være sådan en slags forklarende boks, ikke på alle mål, men på langt de fleste af dem. Ja. Hvor man ligesom kan sige, okay, det her lidt fluffy-agtige praktikmål, hvad betyder det egentlig? Hvad er det egentlig, man skal kunne? Og når man trykker på det, så kan man se, for eksempel, jamen det her, det betyder noget med, at eleven skal have kendskab til skridhæmmende fodtøj og skærehandsker osv. De her forklaringer, der er til målene, dem er vi ikke selv sådan helt tilfreds med endnu. De kan godt blive bedre, og det kan også godt være, at der er nogle af jer, eller nogle af jeres elever, der finder på noget, der kunne være bedre. Men det er i hvert fald noget, vi har tænkt, vi skal arbejde lidt mere med, men det kunne vi ikke nå nu. Fordi nu skulle den simpelthen i gang, den her app, og det er jo også bare sådan, at der altid er ting, man opdager, når de spiller ude i virkeligheden, som man ikke kunne se på skrivebordet. Så det bliver i en senere runde. Ja. Yes. Så hvis nogen har gode idéer til det, så er de velkommen til at sende det. Ja. Det her, det er det, man kan se, hvis man er oplæringsansvarlig. Fordi når nu, at eleven har trykket send erklæring inde i appen, så kommer der til den oplæringsansvarlige et link i den mailadresse, som eleven har tastet ind, hvor at den oplæringsansvarlige kan komme ind og se den erklæring, der gælder for den periode, eleven er i aktuelt. Og på de fleste af vores 3 uddannelser, der er det jo rent faktisk de samme oplæringsmål, der er på alle oplæringsperioder. Så man kan sige, man kan sådan set også se nummer 2 og nummer 3 med det samme, fordi de faktisk er ens. Men det, der jo gerne skulle udvikle sig undervejs i oplæringsforløbet, det er jo, at de der vurderinger, som lærermesteren eller den oplæringsansvarlige taster ind, de skulle gerne stige i tal, sådan som det bliver 1, 2, 3 og gerne 4. Der er jo ikke noget krav om, at alt skal ende på 4, for det er jo ligesom med karakterer i fagene, alle skal jo heller ikke have 12. Men jeg vil sige, det må ikke være sådan, at der hele vejen igennem, helt til slut, er noget, der ikke er vurderet. Så har vi jo et problem, fordi så er der faktisk et mål, en elev overhovedet ikke har modtaget oplæring i. Ja. Hvis I opdager det efterhånden, altså man kan sige, at når I får oplæringserklæringerne ind mellem hver skoleperiode, så skal I selvfølgelig holde øje med, at der ikke er noget, som ikke er blevet berørt endnu. I hvert fald, når vi når til nummer 2. Så må det meget gerne være gået i gang, ikke? Ellers bliver det lidt svært at nå. Og det er jo som altid skolens opgave at gå i dialog med lærerstedet, hvis det er, at der er noget, der ikke er sket derude. Men det er også den oplæringsansvarlige opgave at skrive i det der bemærkningsfelt, der er nedenunder, og som ser noget anderledes ud i virkeligheden, for det er for en tidligere demoversion. Der er gjort plads til, at man kan skrive, hvis der er noget, hvor eleven har behov for supplerende skoleundervisning, eller hvis der er behov for oplæring på anden vis, end det, man kan tilbyde i virksomheden. Det er for eksempel noget med udstationeringer og ting og sager. Og i den allersidste, i den afsluttende erklæring, den ser ud lige sådan, men så skal man krydse af her, at nu er det den afsluttende erklæring. Og der skal der stå på, hvis eleven har været udstationeret i en anden virksomhed, og i hvilken virksomhed det så er, med CVR-nummer og det hele, og i hvilken periode eleven har været udstationeret. Og det er oplysninger, vi bruger inde i uddannelsessekretariatet, fordi der er ret mange af vores virksomheder, som har en godkendelse, der forudsætter, at man udstationerer eleverne i andre virksomheder. Ja. Så det
det bliver det, vi skal bruge det til, kan man sige. Det er lidt at holde øje med, at virksomhederne på den måde får altså både kan og også får gjort det, der skal til, for at eleverne når i mål med oplæringen. Og det er også der, vi skal se, om der er nogen, vi skal hjælpe lidt på vejen. Så ja. Ja. Yes. Så er der den her. Og der kan vi se 3 bjælker, hvor der står oplæringserklæring, og så 1, 2 og 3, og så er der en lille ring med et flueben i alle 3. Og det betyder, at elevens oplæringsansvarlige har været inde og vurdere på alle de oplæringsmål, der er, og har gemt og har sendt, for ellers ville der ikke være et flueben i ringen. Så på den måde kan man altså tjekke, at alt er, som det skal være. Yes. Og ude i den oplæringsansvarliges mailbox, der kommer der en reminder 6 uger inden, at oplæringsperioden den er slut, om at de skal huske at få udfyldt oplæringserklæringen. Og det kan man så se, man skal trykke ved det der link, der er sat ind, Ja. så bliver man guidet direkte ind i den pågældende elevs oplæringserklæring. Ja. Og den kommer så hver uge i de sidste 6 uger, så man kan nå at blive godt og grundigt træt af det. Ja. Og man kunne også bare skynde sig og få det gjort. Det er også en mulighed. Ja. Yes. I den eksterne backend. Det er altså ekstern backend, det er et administrationspanel, hvor kun oplæringsansvarlig og skolekontakten kan komme ind. Og der kan man altså få et overblik over alle de elever, som en given virksomhed skulle have i lære. Og det er også her, skolen kan se, hvilke elever, der er tilknyttet hvilke virksomheder. Ja, og skolen kan se alle sine egne elever. Og man kan se, hvilke nogle oplæringserklæringer, der er ekspederet, og hvilke nogle, der ikke er. Ja. Yes. Og man får adgang til den via et link, som kommer i den mail, der bliver sendt. Den eksterne backend foregår på den måde, for at alle ikke skal kunne komme ind, at den selvfølgelig er koblet op på den mailadresse, som eleven har opgivet, som skolen og som oplæringsansvarligs mailadresse. Og så får man altså tilsendt det, der hedder et OCP, et one-time password, så man skal gøre det. Altså hver gang man skal ind, så kan man ikke begynde at bruge det gamle password. Man får et nyt hver gang. Og det er altså et sikkerhedshensyn. Yes. Ja. Og det er vist her. Og det er så vist her. Og så er der egentlig ikke så meget mere at sige til den del af det. Men så er der alt det med support. Fordi vi er jo godt klar over, at der muligvis i starten vil være nogle små børnesygdomme og den slags. Og dem er vi selvfølgelig... Nå, du siger nej, det er der ikke. Det vil der ikke være. Vi satser på, at der ikke er noget. I hvert fald så vil det være sådan, at hvis eleverne oplever, at der er noget galt, så skal de kontakte skolen, og så skal skolen undersøge, om det er eleven, der, hvis man kommer fra en skole, der ikke er integreret, har tastet forkerte oplysninger ind i appen, eller, eller om det er fordi, at der i det studieadministrative system ligger nogle, og nu kalder vi det uregelmæssigheder, men det kunne også være en elev, der simpelthen bare er oprettet forkert med nogle forkerte uddannelsesperioder, eller nogle forkerte overlap, så skoleperioderne ikke passer, fordi så kommer appen altså til at gøre knuder. Så er det jo selvfølgelig skolens opgave at rette det, fordi det kan vi jo ikke rette. Derimod, hvis det er noget teknisk i appen, der ikke fungerer, så skal de kontakte os, og så kontakter vi udvikler, og så retter de det. Og der vil jo over tid være ændringer i appen for at gøre den så brugbar og pædagogisk som muligt. Så der vil jo komme nye versioner hele tiden. Eller ikke hele tiden, men over tid vil der komme nye versioner. Vi skal huske at sige, at det er jo eleven, der giver tilladelse til at hente data, og det er eleven, der kan slette data, og der kan slette app. Den oplæringsansvarlige kan ikke gøre det. Det er jo frivilligt at bruge appen, men hvis man bruger den, så skal man bruge... Nu gik jeg lige stå. Det er fordi, du ikke kan læse, hvad der står. Ja. Jeg kan heller ikke se det. Så skal man bruge de gamle filer med oplæringserklæring. Altså, undskyld. Det vil sige, hvis man ikke ønsker at bruge den, så er man altså tilbage med papirudgaven, som man udfylder manuelt
og sender til skolen. Så det skal man jo som elev sige til sin oplæringsansvarlig, at jeg vil ikke bruge appen, vi går tilbage til papir. Ja. Ja. Har du mere? Nej, jeg tænker, altså, der er måske nogen, der spekulerer på, hvad sker der nu, hvis en elev skifter virksomhed undervejs, fordi det har vi jo nogen der gør. Og så sker der simpelthen det, at den gamle virksomhed har adgang til de oplæringserklæringer, som de har udfyldt, men ikke længere end det. Fordi så sker der det, at eleven går ind og fjerner den oplæringsansvarliges mailadresse, og dermed også adgangen. Og så taster man den nye oplæringsansvarliges mailadresse, og så får den nye oplæringsansvarlige adgangen fremadrettet. Ja. Så på den måde, så kan der jo altså ske nogle skift i et uddannelsesforløb, som eleverne selv skal være opmærksom på at rette til. Fordi så vil der jo også være en ny uddannelsesaftale på den enkelte elev. Og hvis man nu er integreret, så vil den del af det poppe automatisk op, men der skal dog manuelt sættes en ny oplæringsansvarlig på. Ja, og derfor er det jo også vigtigt, at alt det, der bliver tastet ind i Studie Plus, Lexio og Ludus, er korrekt. Altså især at datorerne passer, så der ikke bliver overlap i de her perioder, fordi så går det altså galt i appen. Og det er også super vigtigt, at man i de studieadministrative systemer får lukket gamle forløb. Ja. Altså hvis man har elever, der har gået på skolen i forskellige kontekster, måske på vidt forskellige uddannelser eller noget, så skal den sådan set sortere på søgernumre, så de ikke kommer med, men for en sikkerheds skyld, så endelig for, at de er lukket, så appen ikke kan komme til at trække de forkerte informationer. Ja. Og søgernumre, det er dem, der hedder 1705, 1710 og 1715 for de 3 uddannelser. Ja. Og det er ikke så tit, man ser elever, der skifter mellem uddannelserne. Vi oplever nogle gange elever, der skifter på gastronom, skifter fra smothered catering til kok. Og der er det altså også vigtigt, at de bliver lukket korrekt på det ene, inden de får lov til at starte på det andet. Ikke mindst fordi det er jo samme søgernummer. Ja, præcis. Og der kan den altså ikke skille det ad. Så henter den bare hele muligheden ind, og så vil der være noget, som ikke er udfyldt. Yep. Ja. Jeg tænker, jeg var ende på den komedie. Og så har vi så har vi sådan en live-elev. Vi har først en... ikke endnu. Undskyld. Ej, nu fik jeg afsløret. Vi har lige en pjece. Ja, vi har en pjece. Det var den der første slide, og det her det er så bagsiden. Og den forklarer egentlig, basically, hvordan eleven henter appen i App Store og Google Play, og hvordan man kommer i gang med MitID og så videre. Og så QR-koden, den refererer til vores hjemmeside, hvor den lille film, som vi viser om et øjeblik, ligger. Ja, og der er delt rigtig mange ud af dem her, da vi var på LUU-konference den 12. 13. juni, så alle skoler bør have... alle skoler bør have en lille stak, og ellers så ligger den på vores hjemmeside og kan hentes der. God idé at give den til grundforløbseleverne. Ja, og man kan jo bare dele linket med grundforløbseleverne, så det var man får printe i sidestrømmen. Men det er en god idé, at eleverne får den og vender sig til den, inden de starter i oplæring. Man kan jo eventuelt give dem, når de i afslutningen af grundforløbet er i gang med at søge. Yes. Og så? Yes, du sætter bare filmen i gang. Tillykke med din uddannelsesaftale. Har du styr på, hvad der kommer til at ske, når du starter på din læreplads? Du kan nemt få et overblik med appen Min Læreplads. Min Læreplads giver dig og den oplæringsansvarlige på lærepladsen overblik, så I nemt kan se dine oplæringsperioder og hvilke oplæringsmål du skal igennem, inden du kan gå til svendeprøve. Der er mange oplæringsmål at holde styr på i Min Læreplads, men husk, du skal være længe på din læreplads, så du skal nok nå det hele. Min Læreplads har også forslag til, hvordan du kan arbejde med det enkelte læringsmål. Du kan også uploade billeder, du har taget på arbejde, så du senere kan huske, hvordan man gør. Hent Min Læreplads på App Store eller Google Play. Første gang du logger ind, skal du bruge MitID og oprette en profil. Hvis information mangler, eller du ser noget andet i appen, end hvad du har hørt, så kontakt skolen. Hver gang en oplæringsperiode er færdig, skal den oplæringsansvarlige udfylde en bedømmelse af din oplæringsperiode. Derfor er det vigtigt,
at du får inviteret den oplæringsansvarlige til Min Læreplads, så I sammen kan bruge appen. Har du spørgsmål om Min Læreplads, så kontakt lærepladskonsulenten eller studievejlederen på din skole. Og husk nu at få hentet Min Læreplads. Jeg synes, du skal gøre det lige nu, mens du husker det. Ja, det var så den animationsfilm, vi har fået lavet, som er møntet på elevsiden. Vi er i øjeblikket i færd med at få lavet en til de oplæringsansvarlige, der forklarer lidt mere specifikt deres del af opgaven omkring appen. Vi har fået Katja, som er gastronomelev, kokkeelev på Hotel- og Restaurantskolen og er i lære på Commonwealth i Roskilde, til at komme og vise os, hvordan appen fungerer. Katja har været testelev for det firma, som har udviklet appen for os, så hun er allerede oprettet derinde, og derfor kan vi altså ikke vise selve mit ID-valideringsforløbet, fordi det kan man ikke gøre 2 gange. Det her, det er forsiden af appen. Det er simpelthen det billede, der møder en første gang, man kommer på. Og Katja, hvis du nu prøver at trykke på profil, det er sådan, at Katjas telefon, og det tror jeg viser nu, Katja har valgt at lægge et billede ind af sig selv, hvor der står profilbillede, og så har i og med, at Hotel- og Restaurantskolen er en af de skoler, som er integreret, så henter den automatisk det hele. Fordi Katja, hvor meget af det her har du selv skrevet? Jeg har kun skrevet, hvilken skole jeg gik på, som så er Hotel- og Restaurantskolen. Ja, og så har den selv hentet kok trin 2 ind, og hvis du så kører længere ned, så sker der ikke mere der. Nej, fordi så er det jo, hvis man ikke var integreret, så ville man selv skulle taste, og så trykke gen ændringer. Hvis vi så går tilbage, så går vi over i oplæringserklæringer. Og grunden til, at der ikke er noget, der hedder et oplæringserklæring, det er, at den allerede er behandlet og ude af systemet. Så vi har kun oplæringserklæring 2 og 3. Og der kan du prøve at trykke på 2'eren, så ser vi, hvad der sker. Der kan vi så se, at nu kommer målene så dernede af, anretningslære, arbejdsmiljø, temaarbejde osv. osv. De er ikke vurderet endnu. Den oplæringsansvarlige ville skulle trykke på ikke vurderet, og så vil vurderingsskemaet, som vi så før på vores slideshow, komme til syne. Og til sidst, allernederst, og der er langt ned, kommer det her så. Og der kan man så se, hvis det nu var, at oplæringsansvarlig havde sendt den, så vil der være mørkt i den cirkel foran sendt, og når skolen har modtaget den, så vil der være mørkt i den også. Hernede, hvor der står kontakter, det er her, at Katja har skulle tilføje, hvis det er her, at Katja har skulle skrive mailadressen på hendes oplæringsansvarlige, og ligeledes sætte en skolekontakt ind, og det kunne, som vi talte om før, være en kontaktlærer, eller en køkkenlærer, eller en praktikpladskonsulent, og det er altså skolen, der afgør, hvem det er, at de synes, eleverne skal taste ind. Så det skal man huske, at man skal orientere eleverne om i tide, så det er den rigtige lærer eller person, som bliver tilføjet som skolekontakt. Allernederst er der så, eller her derefter, hvis du lige kører op på Fotolog, der er så det her mulighed for at tage billeder, og vi kan lige prøve at se, Katja, om det kan lade sig gøre, at du tager et billede. Ja. Så smiler vi. Det gør vi. Og så tilføjer du billedet, og der var det sørme. Og der kan man jo sige, det er her, man kan lægge et billede af en vellykket dessert, eller en fuldstændig mislykket dessert, eller et pænt bord, eller nogle oste, som man har arbejdet med, som man godt vil kunne huske, når man kommer tilbage på skolen, eller som man så kan vise sin lærer eller klasse. Eller det kan jo være senere fra en reception, hvor man ligesom får indtryk af, hvor mange forskellige typer gæster, der er på det hotel, man arbejder, eller det kan være andre situationer. Men alt sammen kan gemmes. Det er ikke sådan, at det kan gemmes under et specifikt oplæringsmål. Det kan altså kun gemmes til sidst. Hvis vi så prøver at køre lidt længere ned, så kan vi se her, at, og nu gentager det, fordi at HRS er integreret
med studieadministrativt system, så har den selv hentet alle de her oplysninger ind fra systemet, da Katja oprettede sig. Det vil sige, det er altså ikke noget, hun har siddet og skulle knaste ind med fare for, at noget bliver forkert. Hvis man gør det manuelt, så gentager jeg lige, så skal man huske at trykke på gem ændringer nederst. Og igen her, der kan I jo se, at man også kan slette, hvis det er, det er kun eleven, der kan slette. Ja. Og nu kigger jeg lige over på Sandra, det kan I ikke se. Har jeg glemt noget? Det viste det i rullemenuen, der hvor man vælger skolerne, og man vælger... Nå ja. Hvis du kan finde frem til de forskellige skoler, så skal du tilbage, mener jeg. Det var hernede i bunden. Ja. Ja, I skal helt tilbage til forsiden. Ja, de ligger her i skolerne. Yes. Der kan I se, der ligger alle. Nej. Nej. Og nu har Katja flyttet skole. Der kan I se, der ligger alle skolerne, man så kan vælge i alfabetisk rækkefølge. Og nu skal vi passe på, at du ikke kommer til at trykke. Og pludselig skal starte et andet sted i morgen. Yes, så vi stopper lige der. Men det er altså der, man vælger skolen, og når man så har valgt skolen, så henter den alle informationer ind. Yes. Så vi husker at trykke gem. Ja. Og så hvis I går helt frem til forsiden og lige ser den der politikken. Jeps. Der skal vi herned, der skal vi se. Der kunne I, det gik meget hurtigt. Kan du prøve at gå tilbage? Ja. Kan du prøve at gå tilbage igen? Der kan vi se under kasserne, der står der 0 til adgangskode, vis introduktionsvideo, vejledning og betingelser af privatlivspolitik. Vi prøver at trykke på betingelser af privatlivspolitik. Og den linker til vores hjemmeside, hvor behandling af personoplysninger så ligger dokumenteret. Hvis der er noget, man er i tvivl om, kan man gå ind og læse der. Ja. Og vi læser det ikke nu. Det bliver for kedeligt. Ja. Er der kommet nogle spørgsmål? Ja, ja. Det er der. Men det kan være, at du skal sige meget pænt. Ja, hvis det ikke er nogen spørgsmål, som Katja skal vise på. Det tror jeg ikke. Det er det ikke? Okay. Så siger vi mange tak til Katja for demonstrationen. Tak. Så prøver jeg, om jeg kan finde tilbage igen. Ja, på kassen. ja. Så kan man se, at det er snyd, det er jeg næsten. Det, ja. Så, altså. Jeg går ned. Ja, det er fint. Ja. Nå, altså, der er kommet det er ikke et spørgsmål, det er en kedelig bemærkning, at man kan ikke lige nu hente appen i Playbutik derude. Nå, det følger vi op på, det skal man jo kunne. Det kunne man ved til frokost. Ja, så vi prøver lige at finde ud af. Men altså, man skal jo søge på min læreplads, man skal ikke søge på uddannelsessekretariatet, hvis det er det. Vi følger i hvert fald lige op på, hvad det er, der er sket med det. Så er der en, der spørger til, om CATE-uddannelsen kan bruge den, og det kan den. Alle vores uddannelser og specialer kan bruge appen, og det er jo fordi, at man inde i appen vælger, hvilken en af de 3 uddannelser, og hvilken speciale eller trin man går på. Men man kan kun vælge det, som skolen må. Altså, hvis man nu har sagt, at man går på HRS, så kan man sådan set i princippet vælge det hele. Men hvis man går på en skole, der ikke har alle 3 uddannelser i udbud, så kan man kun vælge de uddannelser, som skolen er godkendt til at udbyde. Så, men alle kan bruge appen. Og så er der et spørgsmål, som egentlig ikke har så meget med appen at gøre, men som går på, om det er skolerne eller uddannelsessekretariatet, som tjekker op i forhold til udstationeringer. Det er ikke så lang tid siden, vi holdt sådan et lille andet webinar om netop det her med udstationeringer og uddannelsesaftaler. Og det er jo sådan, at det er meningen, at det skal stå i uddannelsesaftalen, at man skal udstationeres et eller andet sted, og at det er skolerne, der registrerer uddannelsesaftalen, så i det øjeblik, man registrerer aftalen, så har vi bedt om, at man holder øje med, om der er noteret noget omkring udstationering. Det er jo ikke et krav, at man skal have gjort det her fra start af. Det kan godt være noget, man først finder ud af undervejs uddannelsesforløb, hvor det er, eleven skal udstationeres. Og det er ikke skolernes retlige pligt at gøre det.
Problemet er bare, at der er ikke nogen andre end skolerne, der kan se, om det bliver gjort, før eleven er færdig. Fordi vi kan jo som sagt først se det, når vi får den afsluttende praktikerklæring, og så er løbet jo kørt. Så derfor har vi bedt om, at skolerne vil være med til at samarbejde med os i sekretariatet og give os besked om, hvis de kan se, at der er virksomheder, som ikke er fuldt godkendte, men som ikke får udstationeret eleverne, fordi så agter vi at tage fat i det. Så I skal ikke gøre noget i den anledning, ud over at gøre os opmærksom på, hvis I ligesom kan se, at de udstationeringer, der bør ske, skal ske, ikke sker. Så ja, ansvaret, det ligger sådan set hos den enkelte virksomhed, men det er jo ikke altid, man måske tænker, hvor vigtigt det her det er. Men i forhold til, når man kigger på praktikmålene og oplæringsmålene, så er det jo ret klart, hvis der er nogle mål, man faktisk ikke kan lade folk op i, så bliver det er jo ikke godt. Ja. Så derfor så vil vi rigtig gerne hjælpe og vejlede virksomheden til, at det faktisk kommer til at ske, der hvor det skal ske. Yes. Ja, det var, hvad der var spørgsmål, tror jeg. Der er ikke flere. Ja. No. Men så tror jeg, det gik hurtigt. Ja, vi håber, at alle har fået noget ud af det, og ellers er man selvfølgelig velkommen til at skrive til os og stille yderligere spørgsmål. Ja. Vi håber meget, den kommer op og køre igen. Vi håber virkelig, at I vil bruge det og blive glade for det, og at eleverne bliver selvfølgelig især, at eleverne vil blive rigtig glade for det. Det er jo primært for deres skyld og for deres uddannelses skyld, at det her det skal ske. Og så det her webinar, det er blevet optaget, mens vi nu har været her i studiet. Og det kommer til at ligge på vores hjemmeside efterfølgende. Hvis der er nogen, som var tilmeldt, det kan de jo selvfølgelig ikke høre, jeg siger nu, men så kan der være, at der er nogen, der kan sladre om det. Hvis der er nogen, der bliver tilmeldt og ikke kunne se det, eller bagefter henvender sig til os og siger, vi kunne ikke komme ind, så kan vi sende linket, så man kan se det med det samme, og ikke skal vente på, at det er lagt på Uddannelsessekretariatets hjemmeside. Ja, der går lige et stykke tid. Ja, det skal lige fikses. Det skal censureres. Ja, vi skal klippes ud. Vi skal klippes ud. Ja, men bortset for det, så mange tak for i dag. Tak fordi I så med. Howdy.